What the fuck? Det er faktisk ikke engang løgn. Bro, hallo, jeg så live i går. Jeg så live i går. Ja. No way. Jeg så... Hallo, jeg så jeres live i går. Fedt. Var det godt? Ja, jeg har TikTok. Emma så også Hvem fuck er der hedder Abe? Abe, hvem er du? Abe, hvem fuck er du? Afslør dig selv. Hvem er Mambo et eller andet? You guys at school, yes. Abe er min far. Altså, oh my Hvis I god. vil vide, hvad for en skole vi går på, skal I lige til Doraland først. Jeg så jeres live i går. Sika, gå. Tag din telefon. Du skal gå ind og se. Ja. Dora. Fuck, skal jeg se det live? Jeg bliver kaldt cute. Kitty egg. Bundak. Bundak. Ja, hun beskrev seriøst. Tada Jengo. Iki Ladanger. Ham der... Jeg var en anden person. Hvem fuck med Foxys ven? Nej, jeg sværger på alt. Tada Jengo. Huki Wawanya. Og hvad skole? Det her det er Mustafa. Koster mig det joy! Tada Jengo. Huki Lawana. Åh, man. Ej, er der kommet en? Tada Jengo. Huki Lawana. Du ved godt, at hvis du synger en sound, så bliver live på banen, ikke? What?